skal tage 5 shots. Og dommerne heroppe til venstre for mig, de bedømmer efter, hvem der tager den frækkest. Så piger viser hvem fanden kan. Og det første, vi skal fat i, det er igen Vicky, der er 20 år fra Aalborg. Så Vicky, hvis du giver dem op på scenen. Yes. Jeg kan lige tilføje, at det er også til at smide tøj, når man står deroppe.